Och hej folkens, och välkommen tillbaka till en video här på min extra kanal. I dag är det simpelthen tid till endnu en vlog. Och vi är här idag, och det är en god dag idag, för det är lite varmt sådan. Okej, och idag ska jag simpelthen grille och sådan noget. Alt muligt. Så lad os prøve at gå herover. Lad os prøve at gå over på terrassen. Hej mor. Du tager ikke til kameraet. Okay, nej, hun gider ikke. Her er det så terrassen, og i dag skal jeg simpelthen nu er vi ved at lave sådan noget med noget ukrudt i en art. Og det er så, hvor jeg plejer at sidde og finde video med ikke green challenge og sådan noget løg challenge sådan en gang. Og vi er simpelthen grill i dag. Og i dag der skal jeg lidt sjovt, i dag der er altså ikke kun som vlog. I dag skal jeg prøve at lave noget med den her. Lige prøve at sætte en lille bitte klip ind. Og det synes jeg da bare, at hvis du gør et eller andet sted. Vi kan da prøve at sætte kameraet her. Det kunne være, at den lige står her. Kan det? Kan det så? Nej, det kan ikke. Jo. Ja. Jeg har også min trampolin her, som jeg elsker totalt. Og det går ikke sådan her. Nu se. Yes, sir. Så, jeg skal se, hvad man prøver. Jeg griber den her. Ej, ej. Ikke så rigtigt. Den er så godt, du. Igen, igen, igen. Yes, sådan. Grib den. Vi skal altid lave lidt sjov space og vlogs her og sådan noget. Og så skal jeg bare vise jer, for vi skal nemlig grille i aften. Og der går min far. Hej far! Hej. Okay. Åh ja, han er grillmester i dag. Så vi skal lige her om og se i den lille have. Okay, og så er det med Roland. Rune! Rune! Ja, jeg kigger. Sig hej. Jeg sidder derinde. Ja, hun hedder... Jeg er simpelthen grillet i dag. Vi skal have pølse og sådan noget. Og... Åh, hvis du griller den her. Ja, der. Jamen, jeg ved ikke lige, om det... Skulle vi over se, hvor den er. Ja, og så har vi ellers bare... Der er et udsigt her. Luksus. Vi bor jo i et stort hus, som sagt. Det gamle Marie. Vi kan selv prøve at gå ind og søge efter det gamle Marie. I Vang. Så kommer det i hvert fald. Og nede inde på indsættet. Hvordan det så ud i dag i gamle dage og sådan noget. Åh ja, det er sgu meget hyggeligt. Og ja, så synes jeg egentlig, at jeg godt skulle slutte videoen af lige her. Tak fordi I sad med. I må gerne huske at smide et like. Og endelig subscribe. Og abonnere og kommentere. Så husk at like og subscribe for flere vlogs. Så ses vi bare en anden gang. Hej.